Hej, jeg vil fortælle dig noget om feedback. Det ved jeg rigtig meget om. Dels ved jeg en masse om at give feedback, da jeg stod ved kanten af en trampolin og underviste en masse dejlige børn i at springe trampolin. Der skulle jeg hele tiden give dem feedback, sådan så de blev dygtigere til at lave de her spring, som de nu gerne ville i en trampolin. I min hverdag, der har jeg været sparringspartner for over 380 ledere, som jeg har fulgt i 1-2 år. Og vi mødtes med jævnlige mellemrum, hvor jeg hele tiden har skulle give dem feedback på det, de havde gjort. Og så fandt jeg en undersøgelse, hvor der bliver nævnt, at rigtig mange ledere ikke tør give en tilbagemelding. 37% var bange for, at deres medarbejdere de blev vrede, hvis de fik ærligt feedback. Tænk sig, 37% af jer ledere I var bange for at give ærlig feedback. Tænk nu, hvis medarbejderne blev vrede. Det der bare er udfordringen, det er jo, at hvis man ikke ved som medarbejder, hvor man står henne, om man er købt eller man er solgt, jamen så bliver man usikker. Og så giver det uro, og så fremmer man stressen. Så spørgsmålet er, om du er en stressfremmer, eller du er en stresshæmmer. Og tør du ikke give ordentlig feedback, så er det faktisk dårlig ledelse. Og det er det her, jeg i dag vil sætte fokus på, sådan så du bliver bedre til at give feedback. Hvorfor er det vigtigt at give feedback? Det er simpelthen for at hjælpe medarbejderne til at få en øget forståelse for det, de gør. Så når jeg prøver at definere i min verden, hvad jeg forstår ved feedback, så er det, at man går lidt tilbage og ser på noget, der er sket. Går lidt tilbage. Det er en faglig tilbagemelding på noget, der er sket. For ligesom at øge forståelsen, sådan så man kan præstere nyt. Og det er vigtigt at gå tilbage og sige, at det kan være noget, du har iagttaget, når du har gået rundt i din virksomhed eller din afdeling. Nu skal vi lige have sat den her op. Du har måske observeret noget, og så skal du give en tilbagemelding på det, sådan så at forståelsen vokser, og de kan præstere nyt. Og hvorfor skal man så det? Hvorfor er det vigtigt? Jamen i dag, med den måde vi har organiseret os på, så er der ikke de her faste rammer mere. Vi har nogle højtuddannede medarbejdere, og tingene foregår så hurtigt. Så som leder har du helt sikkert sat nogle rammer for, hvad det er medarbejderne skal arbejde med. Tingene går hurtigt, der er rigtig meget ny viden, der skal omsættes. Vi forventer, at vores medarbejdere er fleksible, hurtige, tager ansvar og reagerer. Uanset om de er aftenvagter på et plejehjem, eller de er ude og løse en opgave, en teknisk opgave ude hos en kunde, eller de sidder og vejleder en kunde. Så forventer vi, at de kan løse opgaverne her og nu, at de kan bruge deres viden, de tager ansvar. Og det er derfor, at vi må nøjes med at give dem nogle rammer, og så have tiltro til, at de kan løse de her opgaver. Jeg sad i sidste uge i et af vores ministerier og sparede med en af lederne, hvor jeg laver ledertræning. Og vi snakkede meget om det der, at give en ramme. Og det er også rigtig godt at give en ramme, det skal man. Men som leder skal du have mod til at blande dig. Du skal simpelthen have mod til at gå ind og sige, hvad er det, der foregår hos mine medarbejdere. Det er rigtig vigtigt, sådan så de hele tiden får en feedback, en tilbagemelding på, om det er godt nok det, de gør, eller de skal ændre. Og der er det vigtigt, at du ligesom tager dit ansvar på dig, at du har en pligt, en lederpligt, til at gå ind og blande dig. Fordi at du har ansvar for det, de går og gør overordnet. Du skal stå til regnskab for det, som dine medarbejdere går og laver. Så du har altså pligt til at gå ind og blande dig i det her. Og der er der rigtig mange af dine kolleger, jeg oplever, der ikke tør. De vil ikke blande sig i det. Det skal de. Men du har også en ret til at gå ind og blande dig. Det er jo det, der indeholder et ledersjob.
Du har jo en ret til at blande dig. Du har en magt, du har en autoritet til at gå ind og blande dig i det. Og så har du også et ansvar. Du kan ikke sige, jamen, men det var jo ikke min skyld, det gik galt. Der er sådan lidt populært, at man siger, jamen selvfølgelig har jeg da ansvar for den her opgave, men det var ikke min skyld. Den holder ikke i længden. Når du er leder, har du ansvar, men du har også en forpligtelse til at følge op på, at tingene går. Så det er rigtig vigtigt at give den her tilbagemelding hele tiden. Når du skal give feedback, så er det vigtigt, at du tager værtskabet, at det er dig, der er værten i det. At du prøver positivt og oprigtigt, og du ser det som en hjælp til dine medarbejdere. Lad os tage nogle eksempler. Det kan være, at du går forbi en kasse ude på en maskinfabrik, er du måske, og så ser du, at medarbejderne har smidt en maskine i den her skrotkasse. Og så kan du tænke, hvad bilder de sig ind? Den har kostet 10.000, eller du er på en IT-afdeling, og så kan du lige pludselig se, at medarbejderne sidder og holder pause igen. Ej, det kan ikke være meningen. Holder de pause igen? Hvad bilder de sig ind? Eller du er på et plejecenter, og så går du forbi en beboers stue, og så ser du, de har vendt sengen. Det var da tåbeligt. Hvorfor har de gjort det? Det er da både akavet. Så skal din feedback ikke komme som et lyn for en klar himmel, men du skal give feedbacken så tæt på som overhovedet muligt. Så når du så ligesom finder ro, og ligesom lige får tænkt dig om, du har iagttaget, du har ligesom overskud lidt også med dig selv ro på, så skal du selvfølgelig give den her tilbage med. Og der ser du så meget klart, det du har oplevet, det du har iagttaget. For eksempel, jeg lader mærke til, at da jeg kom forbi fru Hansens stue, så havde I vendt sengen. Og jeg har lige brug for at vide, hvad tankerne bagved. Og så hører du, hvad medarbejderne siger. For når vi giver feedback, så bliver både medarbejder og dig som leder klogere. Du øger også forståelsen. Du blander dig i deres arbejde, men du får også tilført ny viden. Så når du giver feedback, så er det på to fronter. Medarbejderne bliver klogere, får en forståelse for det, de har gjort, men det gør du også som leder. Så det kan være alle de positive ting, du giver tilbagemelding på, lige så vel som det er de der ting, du undrer dig over, eller som du ikke synes er i orden. Så bliver man klogere på det, der er galt, det, der skal forbedres, det, der var godt, det, der skal øges endnu mere af. Eller hvis du nu ser, at der ligger den her maskine i skrotcontaineren, hvor du så siger, jeg har lige brug for, at vi snakker om, at der I har smidt en maskine ud i skrotcontaineren. Hvad var jeres overvejelser? Og så kan det være, at de fortæller, at den ikke opfylder lovgivningen, eller at den var i stykker, eller der var noget andet. For når du har givet medarbejderne de her rammer, at de skal udføre opgaverne her, fordi det er mest fordelagtigt, og de er fleksible, og de tager ansvar, så må du også spørge dem om, hvad er det, de har gjort, så de kan svare an, fortælle om de nye ting. Det kan være, at det er en rigtig god ting, at de har smidt den her maskine ud, og det kan også godt være, at det er noget helt andet, fordi du ved noget, de ikke ved. Og når medarbejderne holder pause i din IT-afdeling, så spørg dem igen, du har iagttaget noget, du har set noget, det her det er en faglig tilgang. Det er det faglige, du går ind og siger, jeg lader mærke til i formiddags, der holdt de et lille møde. Og jeg er da lidt nysgerrig på at høre, hvad I tænkte, hvad I havde op som emne. Og så kan det være, at de havde drøftet en idé til 1 million. Og tænk sig, hvis du var kommet og lige havde sagt, kan I så sige at komme i gang? Tænk sig, hvis de havde fundet en løsning, der var 1 million værd. Så bliver du jo klogere. Så feedback handler rigtig meget om at gå kort tilbage på noget, du har iagttaget. Jeg er en konsulent, der jeg tit gav tilbagemelding på, og han sagde, når jeg er færdig,
det giver mening. Og det er det, der er kernen i feedback. Det er, det skal give mening, sådan så at vi bliver klogere, sådan så vi kan præstere noget nyt. Det er vigtigt at være retfærdig, når du giver feedback. At du er fair og ordentlig, når du giver feedback. Og det skal ligesom gælde alle. Det skal ikke kun være en bestemt gruppe af dine medarbejdere, du giver feedback. Du skal give det jævnligt, og ikke kun ved medarbejdersamtalerne en gang om året. Du skal gøre det jævnligt, fordi du bliver klogere, og de bliver klogere. Og det er rigtig, rigtig vigtigt. Medarbejdere, der ikke får tilbagemelding på det, de gør, de bliver utrygge og får uro, og det fremmer stressen. Så feedback er et afgørende værktøj til ligesom at skabe ro for medarbejderne. Og dermed opnår du, at de bliver mindre stress. Det er simpelthen så vigtigt. Medarbejdere vil gerne have følelsen af kontrol på deres arbejde. Og sker det meget nyt, så er det vigtigt, at de ligesom får lidt tid til at forberede sig på det nye, der kommer. Så derfor er det så utrolig vigtigt, at du løbende giver dem feedback, sådan så at de oplever, at tingene går i den rigtige retning. Når de har oplevelsen af, at de gør tingene, og det er i den rigtige retning, de har styr på tingene, så dæmper du stressen. Siger du ikke noget til dem, jamen så bruger de så meget tid på at finde ud af, at det er også godt nok, og hvordan skal jeg? Så er du faktisk skyldig, at de bruger mere tid på at løse deres opgaver, end hvis du lige havde gået ind og skabt den her mening med tingene. Det er også vigtigt som medarbejder at få opbakning for dig af som leder. Så derfor er det helt katastrofalt, når man hører, at rigtig mange ledere i den her undersøgelse, helt op til 69% af lederne føler sig utilpasse ved generelt at skulle kommunikere med deres medarbejdere. Ved I hvad? Så er det dårlig ledelse. Hvis du føler, at du ikke kan kommunikere med dine medarbejdere og bliver utilpas, så skal du lære noget nyt. Så skal du lære at kommunikere. For kommunikation, det er lige med ledelse. Ledelse er lige med kommunikation. Så er du virkelig stress fremmer, og så bliver folk urolige. De ved ikke, om det er godt nok. De ved ikke, om hvor de er på vej hen. Så uanset om det er godt, eller det er skidt, det medarbejderne har lavet, så skal du give en tilbagemelding. Det er det, de har brug for. Så er du med til at dæmpe stressen. Så er de klar over det. Jeg har oplevet med alle mine mange kunder, at de har lært at give tilbagemelding. Give ordentlig feedback. Og jeg får så mange positive tilbagemeldinger fra deres hverdag, at de har fået stressede medarbejdere til at falde til ro, til at trives meget bedre. Vi har undgået rigtig mange sygedage ved, at vi har lært hinanden, for jeg lærer noget hver eneste gang, jeg giver tilbagemelding til en leder. Og så har vi kunne sætte nogle nye ting i gang, og så har vi hjulpet rigtig, rigtig mange mennesker. Så dårlig feedback koster penge. God feedback, det giver bundlinje, det giver arbejdsglæde, det stresser mindre, og det giver dig succes som leder. Har du brug for mere viden og nogle flere værktøjer til at give feedback, så har jeg en værktøjskasse, hvor du lærer det her, for det handler også meget om din autoritet. Din måde at løse problemer på, når du skal give god feedback. Så kontakt mig og hør mere om min værktøjskasse, der hedder Effektiv Ledelse. Held og lykke med feedbacken.